Min mand strikker. Han er desværre endelig fået sig en hobby. Han går på aftenen kursus i strikning. Jeg vil blive vanvittig. Har de nogensinde prøvet at spise gule ærter af dybe tallerkener? Der er hjemmestrikket. Der er hvis jeg så prøver at antyde, at ærteren måske smutter lidt ud mellem maskerne, så bliver han sur. Siger, så kan jeg sgu selv strikke mine egne tallerkener. Lige fra han vågner om morgenen, så sidder han bare der bag ved sit striktøj. Åh gud, hvor var det skønt, dengang han bare læste avis, der var der ikke en lyd. Men nu larmer pinden afsted. Mens han hele tiden sidder og mumler, en ret, to gange slår med masken fald, en ret, to gange slår med masken fald. Hvis jeg så rækker ham et stykke morgenbrød, så spørger han åndsfraværende om det er hjemmestrikket. For alle ting i vores hus er efterhånden hjemmestrikket. Selv cigaretterne. Så han lige er blevet færdig med en svætter til vores fjernsyn. I farver. Og med tv-udskæring. Og vores børn, de græder hver eneste morgen, når de skal i skole. De skal da ikke gå i cowboybukser, siger han. Næh, et par pæne tofarvede plus for på strikket på rundpind nummer 2, det sagde han. Og han selv, han går i tre kvart lange Bermuda shorts. Med Ravland-indtagninger i benene. Strikket i angora-garn. Det er fuldstændig som at komme fast sammen med en piberenser. Og så vores grand danois, ikke? Den første hund nogensinde blevet indlagt på den lukkede afdeling. Den kunne bare ikke rigtig tage og blive luftet i skotsternet muffedisse. Med flagermusærmer. Så har det selvfølgelig også gjort indtryk på den, at min mand selv har strikket lygtepæl. Jamen, jeg kan gå med til, at han strikker overtræk til børnenes slikkepinde, så de holder længere. Jamen, jeg kan gå med til, at han har strikket mit buskort. Men jeg bliver sur, når han strikker en hue til vores køleskab, så det ikke fryser. Så til sommer. Til sommer. Så skal vi ud og ligge i telt. Hjemmestrikket. I vandtæt garn og med luftmasker. Strikket på teltstænger nummer 16. Det er første gang, at jeg har set et telt med rullekrav. Det skulle være mig heller ikke undre mig, om man også strikket campingpladsen. Jamen, jeg har prøvet at spørge ham, om man ikke godt kunne være sød og finde sig en anden hobby. Frimærker for eksempel. Det skulle jeg aldrig have gjort. Hver eneste eftermiddag sidder han og strikker frimærker. Med takket bordet. Kan I godt forstå, at jeg er ved at blive vanvittig? Men det, der satte prikken over i det. Det, der fik dråben i det hæklede bæger til at flyde over. Det var, da han forleden dag, efter flere måneders forløb, endelig fik øje på mig i de strikkede laner. Langsomt bøjede sig ned over mig og ømt viskede. Strik.
Ah.